Tømmermester Brian Ørnskov blev grundlagt i 2001, dengang under navnet Tømmer- og Køkkenspecialisten. I 2014 ændrede vi navnet til Tømmermester Brian Ørnskov APS. Firmaet har i dag 5 ansatte, og her er den ene af dem en lærling. Vi satser meget på altid at have en lærling, for at vi altid bliver ved med i fremtiden også at have faglige, dygtige håndværkere at trække på. Vi sætter en stor, stor ære i altid at levere et kvalitetsprodukt til tiden. Vi udfører alt inden for tømmer- og snedkerarbejde. Låse, sikring af huse. Efter indbrud har vi rigtig mange kunder, der gerne vil have en lille snak om, hvad de kan gøre for, at tyven ikke kommer igen. Og hvis han kommer, at vi så begrænser hans adgangsveje og flugtveje. Vi er hele tiden opmærksom på at få de nyeste og de bedste materialer, så vi kan opfylde alle lovkrav. Vi udfører alle tømmer- og snedkeropgaver. Lige fra en liste hos fru Hansen til de større erhvervsbyggerier, erhvervsservice samt hovedentrepriser. Vi er medlem af Dansk Byggeri, som er din garanti for kvalitetsarbejde. Du er altid velkommen til at kontakte os, enten per mail eller per telefon. Så kan vi sætte os ned sammen og snakke om lige netop jeres projekt. Ud fra dine ønsker og behov laver jeg gerne et uforpligtende tilbud til dig.